Godmorgen guys, og velkommen til den her vlog. I dag, der er det mandag den 11. november 2024. Jeg har seriøst sovet så dårligt, og jeg er bare så træt af det, og jeg er virkelig sådan ked af det over det. Det er begyndt at ske ret tit, hvilket fucker fuldstændig med mine dage. Og det der sker, det er for eksempel i nat. Jeg vågnede klokken 3:45 om natten, altså klokken 3:45, og jeg lå og vendte og drejede mig, og kunne bare ikke sådan der falde i søvn igen. Og det skal lige siges, at jeg gik i søvn klokken 23. Så på det her tidspunkt, der havde jeg fået sådan noget 4 timer søvn-agtigt. Lidt over måske. Jeg var jo træt, altså sådan, jeg var jo ikke klar til at stå op og gå i gang med dagen der klokken 3:45. Så jeg prøvede lidt forskellige ting, for det sker cirka hver nat, at jeg vågner omkring klokken 4-5, og så hjælper det for mig altid lige at gå op og tisse og tage et glas vand. Jeg ved ikke hvorfor, men det er bare som om, det er blevet en rutine inde i min krop, at min krop vågner, for at det her, det skal ske. Jeg vågnede i hvert fald, gik ud, tissede og tog noget vand, kommer tilbage igen, det hjælper ikke. Jeg kan bare ikke sove, og det ender med, at jeg ligger lysvågen, hvilket sikkert ikke er sandt, fordi jeg var sikkert pløretræt, men man bliver totalt til lulu der midt om natten. Nå, men klokken bliver 4, og klokken bliver 5, og jeg kan ikke sove, og min kæreste har vækkeur til klokken 5 om morgenen, så hans vækkeur ringer, og der ligger jeg bare vågen. Altså, jeg siger sådan, godmorgen til ham. Han skal så ud af døren lidt over 6, så han er ligesom vågen. Så han kommer altid ind lige og siger farvel til mig. Altid. Så da han kommer ind der, så ved jeg godt, der er gået en time. Og jeg er stadig ikke faldet i søvn. Og det sker vitterligt sådan noget 4 ud af 7 dage i min uge, det her. Det er så irriterende, og det er så frustrerende. Og jeg havde lagt vækkeur til klokken 8:30, fordi der skulle jeg op og i gang med dagen. Og så ville jeg også have fået mine 9 timer, fordi jeg gik i seng der lidt over 23. Men på det her tidspunkt har jeg seriøst ligget vågen i hvad der svarer til 2,5 timer. Og så smutter han ud af døren, og så tror jeg, at jeg ligger vågen i 20 minutter, en halv time ekstra, og så falder jeg så i søvn. Så vågner jeg så af min alarm der 8:30, og jeg er helt væk. Altså, jeg er sådan på månen. Jeg føler, jeg er blevet vækket midt om natten. Jeg vil umuligt kunne stå op. Jeg havde det så sådan forfærdeligt træt-agtigt, at man ikke kan forklare det. Det er en virkelig syg følelse. Så det endte med, at jeg ligesom slog min alarm fra og sov videre, og så vågnede jeg af, at min kæreste ringede til mig kl. 10:45, og var sådan, hey, hvad så? Og sådan, er du oppe? Og jeg var så væk, jeg kunne slet ikke svare med den der telefon. Altså, jeg kunne ikke styre mine ord. Så træt var jeg. Jeg var på månen, som sagt. Så jeg sådan ligger på og sådan falder omkuld igen. Og nu er klokken så 20 minutter over 11. Men det er bare virkelig irriterende. Er der nogen, der oplever det samme? Hvorfor er det, jeg vågner? Men nu skal jeg virkelig op af sengen, fordi jeg har lige spildt 3 timer af mit døgn. 3 timer, hvor jeg kunne lave alverdens ting, men hvor der ikke er sket en skid. Så jeg er virkelig træt af det. Jeg er sur, og jeg synes simpelthen, det terroriserer mine dage, det her. Også bare fordi, der skal ske en masse ting, især om aftenen. Jeg har et møde kl. 18, og jeg skal til håndbold kl. 20:15. Så jeg havde også virkelig brug for mine timers søvn. Jeg beklager lige af mit humør den her morgen, men alle, der lider af søvnproblemer, ved godt, hvor frustrerende det er. Også fordi, nu har jeg bare så ondt i hele nakken og ned i øverste ryg, fordi jeg har bare blevet ligget forkert. Altså, er det fordi, jeg er blevet afhængig af mine allergipiller? Noget jeg ved lige kan gøre mig lidt glad, det er at lave en god skincare morning routine. I har efterhånden set mig lave den her en del gange. Jeg troede rigtigt, jeg ville have været ude at løbe kl. 9. Jeg gad stadig godt lige ud og løbe en tur. Jeg løb en tur udenfor i sidste uge, så løb jeg 6 km. Og der kunne jeg godt mærke, at det var hårdt, fordi jeg havde kun løbet på løbebånd der. Og det var hårdere at løbe i virkeligheden. Og noget andet, altså jeg føler, der er ret mange ting galt med mig lige nu, sorry. Men noget andet er, at min næsebor, jeg er nærmest bange for, at jeg får næseblod, fordi min næsebor herinde, slimhinderne, de er bare så tørre. Det gør nærmest helt ondt, så tørre de er. Jeg føler, at de sprækker bare, at jeg gør sådan, altså hvad foregår der? Og nu, jeg har også lidt ondt i halsen. God mandag, vi starter ude, det gik det godt ud. Jo, og i går, der fik jeg ikke lavet min overnight oats, fordi vi havde ikke noget havremælk, så det må jeg lige handle ind til. Og så må jeg lige lave noget andet til morgen her. I dag. Okay, jeg har lige besluttet mig for, at selvom jeg har mistet 3 timer af mit døgn, så prøver vi lige stadigvæk at få det bedste ud af dagen. Vi skal have os noget morgenmad, og jeg tænker, at jeg vil lave mig noget æg. Tada! Skal vi se, om vi har nogle baked beans? Yes. Kan I huske dengang, jeg altid lavede den her æg, baked beans og en ostemad? Så det gør vi igen. Jeg forstår virkelig ikke, fordi de her pander, jeg fik dem i julegave, fordi jeg virkelig havde ønsket mig dem, fordi de var non-sticky. De er
de mest sticky pander, jeg nogensinde har oplevet. Altså sådan, der har været smør på hele bunden, men stadigvæk altså stikker alt min mad så meget til. Jeg kan ikke lide at bruge dem, fordi det er bare som om, de virker ikke. Også mine æg, de bliver bare ikke særlig lækre af at få den her pande. Den er sgu god, den her. Jeg har faktisk begyndt at tage sådan nogle multivitamin. Jeg fandt dem bare i normal, den her. Og jeg tænker jo faktisk, det er en meget god idé at tage. Når jeg har husket det, så har jeg taget min D-vitamin. I den her er der også D-vitamin og en masse andre. Så det er jo godt. Jeg er hoppet i løbetøjet. Jeg har lige børstet mine tænder. Fordi jeg sagde jo til mig selv, at jeg gerne ville ud og løbe. Så jeg vil lige få sat mit hår op i en hestehale. Jeg har faktisk lige købt den her sådan løbe zip op. Jeg fandt den faktisk bare på Thais. Virkelig nice. Og så er den sådan lidt fleece-agtig. Jeg har været ude og løbe med den en gang før, der i sidste uge. Og der tog jeg en t-shirt indenunder, men det var faktisk sådan på en eller anden måde lidt for varmt. Jeg plejer faktisk altid at løbe sådan rundt om søerne. Det vil sige ikke alle søerne. Ikke den sidste sø. Det er sådan cirka 5,5 km fra mig. Og til sidst tog jeg lige lidt ekstra på, sådan så at jeg kommer op på 6 km. Men nu tænker jeg faktisk, at jeg vil løbe en helt anden rute, som jeg aldrig har løbet før. Det vil sige, jeg ved heller ikke, hvor langt den er. Så nu må vi se. Det bliver lidt spændende. Det er altså sådan et psykisk mindgame, når man lige skal ud på en løbetur, når man ikke er så vant til det. Men vi gør det, og ved du hvad? Man får det så godt efter, og jeg føler virkelig, det er det, der skal til i dag, fordi jeg kan bare mærke, at jeg har det mærkeligt, og jeg er irriteret over den søvn, og ja, så må man jo gøre noget ved det, ikke? Jeg tænker, jeg vil løbe med de her, så de lige kan varme mine ører lidt, og jeg har lavet mig en running playlist, som jeg selv synes er mega god. For at jeg skulle kunne løbe rigtig godt, så skal det være sådan noget motiverende hype musik. Så jeg har altså lavet den her på Spotify, der hedder Running Adrenaline. Løbe adrenalin. Altså sådan musik, der giver en adrenalin til løbeturen. Ja, I forstår. Den varer 3 timer og 12 minutter, og det er bare sådan en masse gode, rigtig på sange. Vi har også nogle gode gammeldags remixes. Og selvfølgelig sådan noget her. Det har man bare brug for. Og når jeg løber, så bruger jeg Nike Running Club app. Er det ikke det, den hedder? Nike Run Club. Så kan den bare track hele ens rute og sådan noget. Mega smart. Og det er mega sejt, fordi min veninde Sille, hun har virkelig lært at løbe 12 km, fordi hun har brugt sådan planen. Man kan følge sådan nogle planer. 5K, 10K, halvmarathon og sådan noget der. Og det er virkelig gratis, så. Men nu vil jeg hoppe i dem her, og så vil jeg egentlig bare have en god løbetur. Destination unknown. Se senere. Jeg løb 6,5 km, så det er jeg virkelig stolt over. Og derudover, så var min pace på 6,44. Så det føler jeg sådan er helt færdig. Jo ikke mega hurtigt, men sådan, det kan jeg heller ikke. Så jeg løber bare i mit eget tempo. Og så stoppede jeg kun, da der var rødt lys ved fodgængerfeltet. Og ellers så løb jeg bare. Jeg var bare sådan til mig selv. Ikke stop, du kan godt, du kan godt, du kan godt. Så det var mega nice. Og jeg løb sådan en helt anden, sådan mega improviseret rute. Jeg løb sådan Vesterbro og Frederiksberg. Lige lidt rundt om søerne, som I så. Og så sådan lige hurtigt ind på, hvad er det den hedder? Ej, hvad er det den park hedder? Ørstedsparken. Og så egentlig bare hjem. Jeg følte, jeg var sådan over det hele. Jeg tænkte, at det her kun 6,5 km, for jeg følte virkelig, at jeg var over alle bjerge. Men målet er at kunne lære at løbe 10 km en dag. Sådan uden, at man er ved at dø over det, men hvor man sådan nyder det-agtigt. Det gad jeg så godt. Så ja, helt sweaty.
Se, hvad jeg lige har fået ind ad døren. Tada! Jeg har nemlig været inde hos Lounge og vælge noget virkelig nice undertøj. Og det er altså for at give jer lidt inspiration til noget lækkert undertøj, fordi at Lounge, de altså kommer til at holde Black Friday sale. Og der kommer til at være en masse tilbud derinde, faktisk helt op til 70% rabat. Så det har jeg glædet mig til at vise jer. Det er altså så lækkert med noget lækkert nyt undertøj. Så de sæt kommer jeg til at vise jer lige om lidt. Men inden da, så har jeg lige sagt til mig selv, at jeg skal lige få ryddet op. Fordi jeg kan ikke fungere, når min lejlighed ligner crap. Og det her for mig er sådan ret crappet. Så jeg skal lige have ryddet det her rum op. Jeg fik lige ryddet sådan nogenlunde op. Tada! Og rent vores seng. Så er det gjort. Der er simpelthen så mørkt. Jeg er nødt til at tænde lyset sådan døgnet rundt, når der er overskyet udenfor. Og når vi er i sådan noget november, december, januar. Fordi at der kommer nærmest ikke noget lys ind. Så sådan er det, når man kommer til de her mørke tider. Nå, men det er lige blevet tid til, at jeg vil vise jer, hvad jeg har fået bestilt hjem fra Lounge denne gang. Hvis nogen af jer ikke kender Lounge, så er det altså det her brand, som nok er allermest kendt for deres virkelig flotte undertøjssæt. De laver både sådan noget fræk lingerie, men de laver også noget virkelig behageligt undertøj. Så laver de også forskellige nattøj. De er begyndt at lave svømmetøj, og de er også begyndt at lave sådan normalt tøj og sådan lidt lounge-tøj-agtigt. Så ja, jeg synes egentlig bare, at vi skal få åbnet den her. Tada! Det skal også lige siges, at alt deres wrapping, altså for eksempel papkasser og de her poser, de er så lavet op til 100% recycled plastic. Så de har også de her bæredygtige tiltag, som de tager som brand. Men her kan I se, at jeg har fået bestilt nogle mega lækre ting hjem. Så jeg tænker lige, at jeg vil vise jer dem, og så kan det være, at I kan få lidt inspiration. Det er jo netop sådan, at Lounge, de afholder det her Black Friday sale. Det kommer også lige til at stå nede i beskrivelseboksen. Så det første sæt, jeg gerne vil vise jer, jeg har bestilt, det er deres Olive Bamboo Triangle set. Ej, det er en virkelig flot farve, det her. Sættet består af den her virkelig flotte bralette, som jeg faktisk også allerede har i sort og sådan brun. Den er seriøst bare så behagelig at have på, og virkelig sådan et blødt materiale. Og braletten her har jeg i en størrelse medium. Og så har vi også matching underdel til. Det er den her thong. Den ser sådan her ud, og den har jeg også i en størrelse medium. Igen bare i det her virkelig lækre materiale, og så er det også stretchy. Så det her, det er et virkelig flot sæt, sådan behageligt undertøj, man kan have på bare sådan til hver dag. Så kommer vi til lidt mere sådan lingerie set. Det her, det er deres two-tone blossom balcony set. Og jeg har valgt det i farven aqua. Ej, en flot blå farve. Oh my god, jeg føler også, det er virkelig flot, hvis man for eksempel er blondine. Altså, jeg prøver lige at overveje den her BH. Det er seriøst så nice. Og vi har også matchende trusser til her. Ej, prøv lige at se. Seriøst så flotte. Alle trusserne her har jeg i en størrelse medium. Og så har de noget mega smart inde på deres hjemmeside. Fordi jeg skulle finde ud af, hvilken BH-størrelse jeg brugte i deres BH'er. Så jeg fandt en gammel BH, som passede mig rigtig godt fra et andet undertøjsmærke. Og de har gjort det virkelig smart derinde. Så der skrev jeg bare den størrelse, jeg brugte i det danske undertøjsmærke. Og så kunne den ligesom sige, hvilken præcis størrelse, som jeg brugte i Lounge. Og det er faktisk totalt true to size, fordi at nu har jeg fået de her hjem, og jeg har også haft nogle andre, og de passer mig bare perfekt. Så den størrelse, jeg bruger i Lounges størrelser, det er 36D. Men det er fordi, det er UK sizes. Men det er i hvert fald mega nemt at finde ud af, hvilken størrelse man skal have derinde. Og i forhold til deres trusse, så vil jeg også sige, at det er den størrelse, som du plejer at bruge i bukser. Så for eksempel er jeg en størrelse 38, altså medium i bukser, så medium passer mig bedst i deres undertøj. Så ved I i hvert fald det. Så har vi endnu et lingerie set. Det her, det er deres confess set. Og det har jeg taget i farven navy. Oh my god. Ej, hvor den flot. Ej, så nice. Prøv lige at overveje en flot farve. Den ser altså sådan her ud. Jeg har faktisk aldrig haft deres confess set før. Wow. Og så har vi selvfølgelig matchende trusser til. Og de ser altså sådan her ud. Virkelig et flot undertøj set også. Og det, som jeg elsker ved Lounge, når jeg shopper derinde, det er også, at alt er delt op i set. Fordi man vil jo gerne have matching set. Så når du går på et billede af en af modellerne, hvor du tænker, ej, det der sæt, det er virkelig flot, så er begge dele ligesom derinde, så du kan købe sættet samlet. Du kan selvfølgelig også købe det hver for sig, men det føler jeg lidt af de færreste, der vil gøre det. Men det gør det i hvert fald mega nemt og overskueligt at shoppe derinde. Og det er mega nemt at se, hvilke sizes, der ligesom er in stock og sådan noget. Og så når jeg shopper derinde, så filtrerer jeg det altid sådan til mine sizes, så medium i underdel, og så de der 36D i overdel. Og så kommer alt ind, så jeg ved, at alt, jeg kan passe, er in stock. Så har vi endnu et undertøjssæt. Ej, det her, det tror jeg, det var det flotteste. Det er det, der hedder Black Anti-Gravity Push-Up Set. Så det her, det er BH'en. Jeg ejer faktisk ikke nogen push-up BH, føler jeg. Det kunne selvfølgelig være meget flot. Det er jo ligesom en simpel push-up BH, men så har den det her flotte sådan blonde herude. Virkelig flot. Så har den detaljen med det her lille L her. Det kan jeg godt lide, også fordi jeg hedder Louise. Så
Og så har vi de matchende trusser til her, og de er også bare altså så flotte. Prøv lige at overveje. Wow, flot G-streng, når man altså skal gå med sådan en. Det er et flot undertøjssæt, og sådan en sort lækkert sæt. Det kan man aldrig gå galt i byen med. Så har jeg valgt sådan et behageligt undertøjssæt, som er sådan lidt et, man kan have på under kjoler, når man for eksempel ikke rigtig må se, at man har undertøj på indenunder, hvis I ved, hvad jeg mener. Så jeg har valgt Everyday Form T-shirt bra. Altså, bruger jeg virkelig sådan en stor en? Åbenbart. Men det her, det skulle bare være sådan en rigtig sådan behagelig everyday BH. Og så har jeg valgt den i farven sand, som er sådan min hudfarvetone. De har så i alle forskellige hudfarver derinde. Men det er sådan en, man bare kan have på, som ligesom er lidt usynlig. Sådan en manglede jeg i hvert fald, og det kan man jo også finde inde hos Lounge. Og igen, selvfølgelig matchende trusser til. Det er deres Everyday Form Thong. Også i farven sand. Det er også bare sådan nogle helt normale hudfarvede trusser. Så kommer vi til det sidste, jeg gerne lige vil vise jer. Og det er et nattøjssæt, og jeg har virkelig glædet mig til det her, fordi det er seriøst så cute. Man kan virkelig også få meget mega lækkert nattøj inde hos Lounge. Og jeg går seriøst nærmest ikke rundt i andet end sådan lækkert hygge nattøj herhjemme, som I nok også har lagt mærke til. Så jeg har valgt det her virkelig søde lyserøde sæt. Det her er i hvert fald deres pointed pyjama trousers. Jeg ved, man også kan få dem i shorts, men jeg synes bare, at de var virkelig cute, dem her. Og dem her, dem har jeg taget i en størrelse medium, og så i den her sådan baby lyserøde farve. Der har sådan et indgraveret mønster i sig, og så sådan en flot lille sløjfe. Og så har det bare sådan nogle lækre, lange, brede ben. Så jeg har også matching pointed pyjama strappy top. Også i den her pink farve, og den har jeg taget i en størrelse small. Det er egentlig også bare den her virkelig søde pink top. Altså prøv lige at overveje. Jeg prøver det lige på 2 sekunder. Tada! Altså det er jo virkelig cute. Så sødt. Der vil selvfølgelig være link til det hele nede i beskrivelsesboksen, og så husk jo, at de har det her Black Friday sale, hvor der vitterligt vil være tilbud helt op til 70% rabat. Så der kommer til at være en masse rabatter derinde, og det er også en mega god gavemulighed. De har også gift wrapping derinde, så man altså kan få tingene pakket ind. Jeg er i hvert fald mega glad for mit undertøj hos Lounge. Man kan vitterligt få alle forskellige former for undertøjssæt. Jeg er især glad for det her bamboo triangle set. Det har de også i en masse forskellige toner og farver derinde. Det er bare sådan rigtig godt everyday set. Virkelig lækkert undertøj. Jeg håber måske, I fik lidt inspiration, hvis nogen af jer er på udkig efter noget lækkert nyt undertøj. Så ved I i hvert fald, hvor man kan få det. Så det vil jeg egentlig bare vise jer. Jeg glæder mig til at sove i det her, fordi det er bare virkelig sødt. Og nu er jeg blevet virkelig sulten, så jeg tænker lige, at jeg skal have mig noget frokost. Det er vitterligt allerede blevet mørkt, men klokken er også blevet 4:30. Den her dag er virkelig gået sådan hurtigt, fordi at jeg jo har mistet 3 timer af dagen. Men det gider jeg heller ikke banke mig selv oven i hovedet. Og mere. Så her forleden, der købte de her dumplings i Netto. Det er sådan ret sjældent, de har dem, men når de har dem, så tager jeg dem. Så de skal bare på panden. Det tænker jeg lige, vi gør. Natasha var hjemme hos mig her i onsdags. Og nu er min dumplings færdig. Fuck. Vi skal lige se dem. Woohoo! Åh nej, jeg håber ikke, jeg kan blive for meget vand. Åh nej, de er blevet lidt for bløde. Det er så svært at lave dumplings, synes jeg. Okay, de blev ikke lige så crispy, som jeg havde håbet på, men det er fint nok. Så er der lunch. Det, jeg var ved at sige, det var, at Natasha var hjemme hos mig i onsdags. Så hun har simpelthen lavet en hel vlog med mig. Den var 18 minutter. Den vil jeg lige linke til i beskrivelsesboksen. Det kan jo være, at I også lige kunne tænke jer at se den. Dejlig kop kaffe. Jeg har nemlig en aftale med søde Louise Madsen. Man ved det nok ikke, men hun bor jo i hendes lejlighed. Klokken den er blevet 4:20 nu, og det er vitterligt. Jeg ved godt, det ikke ligner det mørkt udenfor på kamera, men det er nærmest bilmørkt. Jeg blev nødt til lige at sidde lidt på min computer her. Jeg havde en del ting på min to-do-liste i dag, men det blev fucket lidt op af min søvn, som jeg heller ikke gider at snakke om længere, fordi hold nu kæft, altså. Men jeg blev nødt til lige at kigge på noget administrativt. Jeg har lige noget på mail og nogle forskellige kampagner og noget dato og noget kalenderværk, samt jeg skal lige sidde og forberede mig på et møde, som jeg har her klokken 18. Det er også mega sent at have et møde klokken 18, men det er simpelthen fordi Katrine, hun jo arbejder fuldtid. Det er et møde med Duo 22. Så Faith kommer i dag til mødet, og så kommer Katrine også. Og grunden til, at det først skal blive 18, er fordi, at Katrine først er fri klokken 17:30. Så ja. Og så fordi det er mandag, så skal jeg også til håndbold i dag. Hold nu op. Nå, men hvor starter jeg, når min indbak står på 124 mails? Jeg må lige få lavet det her, og så vender jeg tilbage. Den er blevet 5:20,
Og hurtig status er, at jeg har fået styr på alle mine mails. Og så har jeg lavet en liste over, hvad jeg skal lave på kontoret i morgen, for jeg tager ind på kontoret i morgen. Så det var virkelig fedt lige sådan at få ud af hovedet, fordi det fyldte lidt. Så nu havde jeg lige 100% tid til at fokusere på det møde, som jeg har om 40 minutter. Der kommer Faith og Katrine nemlig hjem til mig. Så vi har et drop i Duo 22, hvor der kun er 3 items i. Så jeg sidder lige og brainstormer på en vibe, vi kunne have på fotoshootet. Vi skal nemlig allerede på fotoshoot her på torsdag. Så nu skal I lige se, hvad jeg har lavet. Så jeg har lige siddet og brainstormet og fundet sådan nogle vibe-billeder. Det er lidt sådan the aesthetic, jeg forestiller mig. Så det her, det er billeder, jeg selv har taget. Den her vibe-agtig. Det er simpelthen lige det, jeg har nået. Og så ved jeg også, at Katrine har lavet noget, som hun også skal have med til mødet. Og så kommer min kæreste hjem her om en times tid, når mødet allerede er i gang. Og så har han været så sød at sige, at han gerne vil lave aftensmad til os. Fordi det er lige sådan, det passede måske ikke lige så godt. Jeg har virkelig lyst til en snack. Jeg er sådan virkelig sulten. Jeg har faktisk tænkt lidt over, at jeg føler, at mine vlogs her de seneste lange stykke tid, de har mindet meget om hinanden. Og det har jeg sådan lidt irriteret over på en eller anden måde. Fordi at jeg føler tit, det har været måske sådan lidt det samme. Og det er bare fordi, jeg er også et helt normalt menneske med en normal hverdag. Og når man skal vlogge hver uge, så det ikke lige hver uge, der sådan sker et eller andet. Jeg kan bare huske, at jeg engang altid vloggede, når sådan, der var festlige begivenheder og arrangementer, og jeg altid var meget sammen med mine veninder og sådan. Jeg tror også bare, at man er blevet lidt ældre, forstår mig ret. Vi har ikke lige så mange sådan aftaler og byen hver weekend og sådan noget der, som der var engang, og det var også de vlogs, som var virkelig sjove at lave og mega sjove at se tilbage på. Men det er også meget, at jeg har vlogget altid sådan enten en mandag eller en tirsdag eller en onsdag, og der sker der bare ikke lige sådan det største, der er det meget sådan hverdagsagtigt. Jeg kan også se, at mine videoer ikke får lige så gode visninger som dengang. Men jeg har tænkt mig at lave lidt om på det, fordi jeg tror, de gange, der så sådan skete noget nice, så har jeg gerne ville holde fri og ikke tænkt på at skulle vlogge. Men nu tror jeg simpelthen, at i det her stykke tid, der skal jeg til en masse sjove arrangementer, fordi det er jo juledage, der kommer nu, og jeg føler altid, der er så mange sådan fester og ting og sager. Så der tænker jeg simpelthen, at jeg vil vlogge. Så jeg håber virkelig meget, I vil glæde jer, fordi jeg prøver virkelig at få vlogget lidt mere op i weekenden, hvor der for eksempel kunne ligge nogle sjove forskellige arrangementer, fordi det er jo bare det, der er sjovest at se, synes jeg også selv. Det har sgu været lidt hverdagsagtigt. Jeg sidder faktisk bare og venter på, at Katrine og Faith, de skulle komme, men de kommer først om 20 minutter. Hej, Mjørne. Hej. Kom ind for varmen. Hej. Faith er kommet. Vi er inde i spisestuen. Så nu har vi møde. Så klokken den er blevet 7:05, og vi er semi-færdige med mødet. Vi har faktisk været ret hurtige, synes jeg. Ja, meget effektivt. Det var godt. Klæder sgu. Ikke alt det. Ikke alt det snakken. Er der en af de andre, du hellere vil have så? Det her for eksempel? Nej, men så er det der det bedste. Men du ved, det skal jo være horisontalt. Så. Hej Tode. Tak. Ej, løgn. Oh, what's made? That's the material. Yeah. Thank you, Shield. Han har lavet HelloFresh til mig. I'm sorry, guys. Okay, I think we will try to find the right. Klokken den er blevet 7:45. Min træning starter her 7:45. Jeg låner lige min kærestes bil. Det er bare mørkt og koldt, og jeg havde virkelig ikke lyst til at cykle. Plus det har også sådan regnet. Så nu skal jeg bare lige hen til den, og så bærer jeg for, at der er en parkeringsplads her på Vesterbro, når jeg kommer hjem igen. Det har der med ikke at bære her for tiden. Nå. Jeg ved ikke hvorfor, men lige da jeg spiste... Se, jeg kan ikke engang snakke. Jeg har lidt underlig følelse inde i kroppen. Jeg ved ikke, om det er fordi mine hormoner eller ikke. Det går fuldstændig galt inde i min krop hele dagen i dag. Så jeg har haft sådan et punkt i min mave, hvor jeg har følt mig irriteret. Og jeg tror, det er fordi, jeg er irriteret på mig selv af en eller anden grund. Jeg har bare haft sådan lidt en nederen dag. Det er måske relaterbart for nogen, men sådan nærmest som om, jeg har været på nippet til at græde. Jeg har sådan lidt grædt. Sådan, jeg havde seriøst et mental breakdown i min telefon i dag, da jeg ringede sammen med min kæreste. Også da jeg ringede sammen med min agent tidligere. Sådan, jeg har slet ikke kunne forklare det. Jeg har bare haft sådan en seriøs, underlig følelse inde i min krop. Det er bare som om, jeg har haft en virkelig, virkelig dårlig dag i dag, når jeg tænker mig om. Men så prøver jeg virkelig at tænke på de positive ting, som at jeg har været ude og løbe 6,5 km, og jeg har fået nået cirka det på min to-do-list. I hvert fald de arbejdsmæssige ting, jeg skulle nå. Ikke lige så meget lige de personlige ting, men så var min kæreste så sød, at han ville handle for mig og lave de ting, som jeg ikke nåede. Jeg ved også, at jeg får en rigtig presset dag i morgen, og der er nogle ting, der ikke går op. Sådan, jeg ved det ikke. Måske snakker jeg også lidt i tåger, men jeg tror måske også, at nogle af jer
kan relatere til, at man bliver sådan lidt... Jeg ved ikke, jeg kan ikke engang sådan forklare det. Jeg har bare haft sådan en følelse ind i kroppen. Har det noget at gøre med, at man er på p-piller, og alt fucker en op-agtigt? Jeg ved det virkelig ikke, men jeg tror også bare, det stammer fra, at jeg sagde, at jeg ikke ville snakke om det mere, men at jeg har mistet 3 timer i det her døgn. Jeg bare kan have en normal nattesøvn og stå op klokken 8 hver dag. Og jeg prøver at tabe mig, men ja, når man bare skal drikke alkohol hver weekend og har sociale arrangementer i hele fucking resten af november, i hvert fald også hele december, så er det også bare lidt svært, og det stresser mig, at det skal være så svært-agtigt. Og jeg kommer bare for sent til min træning nu. Jeg prøver sgu at tage en anden vej derude. Og så sætter jeg lige noget musik på. Ses. Mit kamera gik simpelthen død, men jeg er kommet hjem fra træning nu. Det var virkelig fedt, og jeg fandt en parkeringsplads faktisk næsten den samme som før, så det er mega nice. Jeg skal egentlig bare op og på hovedet i seng nu. Håber jeg, at jeg kan sove godt, og ligegyldigt hvad, så står jeg op klokken 8, fordi det er mig, der skal styre min søvn, ikke min søvn, der skal styre mig. I hvert fald, hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv, hvilken sport, som du går til. Jeg går jo til håndbold, og det elsker jeg. Jeg synes seriøst, det er verdens bedste sport, hvis det var op til mig. Så gå ned og skriv, hvilken sport du går til, eller hvilken du har gået til. Så vil jeg like din kommentar. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses igen på næste mandag og i alle mine nye fremtidsmål. Hey, hey.